skarplys til. Og så ruller det, så kan I bare snakke. Godt. Vi har valgt at tage et emne, et matematisk emne, der hedder, der er ligninger. Et matematisk område, som stort set kører, selvfølgelig i hele folkeskoletiden. Men den klassiske ligningsopstilling, som vi kender, den tager fart i 6. klasse frem til 10. klasse. Et emne, som faktisk er meget svært for en stor del af eleverne. Et matematisk emne, som er meget, meget svært. Og svært at forstå de tekniske dele, der skal ordnes i en ligning. Derfor har vi taget udgangspunkt at gøre det lettere og for elever, men egentlig også for deres forældre. Og der har vi brugt på base, og vi har brugt Facebooken. Ja. Og med Facebooken har vi oprettet sådan et matematisk rum, som man kalder det, hvor man inviterer elever til, og der har vi lagt ind alle de her optagelser, vi har lavet, og det optagelser, vi har med, det har noget med nogle tips og hvordan man kan håndtere og takle ligninger generelt. Så er der også noget, vi har integreret også programmet Freezing, hvor vi har delt det også i nogle små dele, hvor der er øvelser, opgaver, og så er der også nogle små tips til de forskellige ting, hvordan man gør det med ligninger. Og så har vi også haft nogle clips fra YouTube, og integreret det hele sammen, altså i en pakke, som eleven kan få nyt af. Ja. Man kan også sige, at vores valg af Facebook, for oprindeligt er Facebook jo ikke et medie, som lige ligger, eller har en didaktisk oplæg, men vi har valgt at bruge Facebook og danne rammen, en didaktisk ramme. Fordi Facebook rummer jo nogle muligheder. For først er det jo et brugt emne blandt de unge mennesker, og de er på. Ja, de er på meget, hele tiden, ja. Og da vi arbejder med computer i undervisning, jamen så er Facebook oftest en link, der ligger nede i bjælken, som er åben. Ja. Så hvorfor ikke, så det vi tænkte, hvorfor skal Facebook være en hindring imod os? Hvorfor ikke sige, at Facebook er en fordel for os? Og det kan man også sige, at i og med, at vi har vores smart-tavler, aktive smartboards, der kan vi jo sige, at der kan vi jo sammen uploade ting fra undervisningen, og det har vi filmet og lagt ind i Facebook. Ja. Jamen, jeg vil sige, at der er også mulighed for, at vi kan lægge resultater ind, når man sidder hjemme om aftenen og opgaver. Ja. Samtidig med, at man faktisk også altså kommentere og udveksle erfaringer, også til med, at man kan altså, tage det vi nævnte før med, at man måske får en time sidde, måske om dagen eller en halv time, og så snakke med elever om de problemer, de har med de forskellige emner. Ja. Og så er det også det med, at det er for nemt for dem, altså vi er på hele tiden. Og så kan man faktisk også komme med hjem i stuen om aftenen, ikke? Ja. Med videoklip. Ja, men udover det, så er der også en chatmulighed med vejledning. Mm. Der kan man jo aftale, at tirsdag aften, der kan man gå på kl. 20, og så kan man sidde sådan, der sidder jeg næste times tid, så kan man vejlede over her. Inden for alt matematik, og det hjemme så med ligninger. Ja. Jeg ved ikke, om vi skal sige mere til det. Nej, det tror jeg var det.